Man pisker mit blege ryg med brændenælder en nat, sæden er gul i sneen, mælk og make-up, månen. Alt hvad jeg ejer er en makrel i tomatmad med mayonnaise. Alt hvad jeg ejer kan ligge på en kamelpukkel. Prøv at se facaden på borgerservice. Se den folk på borgerservice. Den løjerlige aktion af drømmer om at puste æg, turisme. Jeg kan genkende en masse produkter i butikkerne. Jeg kan ikke køre i offentlig transport. Cold feet, conserves. Nu sover vi i det helvede. Du lægger din arm om mig. Jeg koger over af længsel efter grønt. Ærterne rører ved sovsen. Jeg ligger og fryser på gulvet som et stykke peberfrugt. Jeg skal aktiveres. Gid vi kunne lægge et hindbær her. Et punkt. Banelægemet snor sig gennem sneen. Lilla fast modnet ost, modnet skamhuden bræger. En grøn abe. Jeg misunder din tøjløsløshed. Orange cirkus, rape me. Du har et meget køligt forhold til dine forældre. Hvis du ikke er i form, hvis du buler lidt for meget ud på maven eller over hofterne, havregryn og tun, super shake, ned med det shit, no guts, no glory, go strong or go home, øjne kysser, tæppe, tape. Medicinalfirmaernes økonomiske interesser, andre økonomiske interesser. Du kommer hjem med en halv kagetallerken på den øverste del af ryggen med blåt og flammer og sådan noget. Et hul i stammen på et frossen bøgetræ. Her gemmer du dine ampuller, din armsvede, snuser jeg til døde. Helvedesild, stegtesild og røgedesild og kariinflammeret foxild. Vask tandbørsten i millionbøf, så skal du se Pumping Iron, Calvin Klein, før og efter, guder, spejle. Fra et helt liv på cykel kan jeg kun ikke genkende til dette. Man ved, hvad der er godt og ondt, modsat en lille pige. Hvorfor kommer du hjem nu? Skal vi have suppe? Skal vi have oksekød? Ugerne løber mig ned ad kinderne. Jeg slikker på dine biceps, de er større end Gud, patriarkatet, alle de højhalsede bygninger i glas og i marmor, snygt med din farmor, der begynder at ryge snygt. Kalder alle megarixianere, kalder alle vidensportale. Kalkunens øje er i fængsel, modermærkerne blomstrer helt vildt i december. Anders Samuelsen siger noget her. Mette Frederiksen siger noget her. Et kontor koldsveder, skal kaninen synge nu? Jeg kan huske alt, der er sket. Jeg arbejder på at klinke sårene. Spiser pt. En fiskesandwich. Der er ben i, der er ben i, der er ben i. Maskinerne blæver, så løse vi er i kødet. Skuddene misunder hinanden. Kalorierne kysser, kranerne knejser. Din farmor talte alt maden, hun lavede. Man må få 5 kartofler, 14 rejer. Din farfar var træt efter en hel dag i stallen. Der var en hel garderobe fuld af tøjler til hestenes hovedtøjer. Husk at ringe til sadmageren i spjald. Husk at knytte 4 bånd. Nu havler det. Man is the baby. Vores sms-historie er vidunderlig. Fuld af sommerfugle og pik. Nu bliver jeg ikke længere fuld af dine cigaretter. Logo. But I love you with my glass heart. Kanye West siger noget her. Uffe Buchhardt siger noget her. Mette Frederiksen siger noget her. Helt almindelige danskere lærer nytter dem selv her. Det her stive samfund. Ville det ikke være dejligt, hvis det var i stand til at tage Rita ind og lille Guldmeier, Rimor og Skam? Men det er det ikke. Get a new perspective, please. Fuck velproportioneret. Stik forbrug op i røven. Undervejs en drøm om ildre orange-røde valmuer. Giv dem få dage, så er de døde. Jeg vasker mine hænder i rosé. Jeg tænder candyfloss-maskinen maskot. På en mandag i januar laver du vafler efter skæld ud. Jeg bedriver hår med mit helbred. Basisdej, no regrets. Jeg savner at være indlagt slogan. I'm a whole lot of white trouble. Kig på computeren, kig. Gud, hvis jeg kunne græde igen, så ville det hele blive lettere. Hvis jeg kunne lette den tunge byrde fra mit hjerte, mit træthjerte. Men jeg kan ikke græde, jeg kan ikke lide, jeg kan ikke elske. Jeg er forbruger, jeg kan købe ind og fortære. I am the camera, a little penguin. Triumf. I dag er din fødselsdag. Congrats, lille parfumefar. Aldrig har du været smukkere.